Fireben? Hvor er du, Fireben? Fireben! Jeg ser dig heroppe. Plejer nogle gange at være. Fireben! Jeg tror, jeg ved, hvor hun er. Hun er garanteret gået ned i den der grotte der. Hallo, er der nogen hernede? Fireben! Fireben! Wow! Det her, det er virkelig dybt. Skal jeg springe ud i det der? Du kunne se. Jeg tænker, jeg bare springer ud i det. Hvor er jeg? Det er et meget mærkeligt sted. Jeg tror garanteret ikke, at Fireben er her. Hvad skal jeg nu gøre i det her råd, jeg har rodet mig ind i? Jeg kan godt forstå dig. Sprinkler? Ja, sprinkler. Ser du, de fleste er blevet skyllet ud her, på grund af de oversvømmelser, der har været på det sidste. Ja, jeg har godt kunnet mærke nogle oversvømmelser. Men jeg tænkte ikke, at det ville gøre den forskel. Ja, lige præcis. Jeg tror, at Fireben, hun blev skyllet væk på grund af, at hun var ude midt om natten og måske skulle tisse eller sådan noget. Okay, ikke en særlig typisk fejl om natten. Ja, og så blev hun måske skyllet væk. Jeg skal lige huske, om hun blev det. Jo! Hun er lige anden af kloakkerne. Okay. Lad os så få fat på hende. Ja, lad os gøre det. Woohoo! Ja. Hvor skal jeg suge hende? Ja. Wow. Jeg kan se lys på anden. Det sidste spring. Det var svært. Lad os så gå igennem. Wow. Hvor skal jeg hen? Det her, det er sådan et flot syn. Jeg skal gå og kigge på det. Er vi der, Leo? Fireben? Fireben! Hej! Hvordan går det? Jamen, det går fint. Altså, det er bare sådan, jeg kan ikke komme over til dig. Hvad er der sket med dig siden sidst? Jeg har skiftet ham. Skiftet ham? Fedt. Hvorfor er du her?
Jeg smed Jesus op i skinnerhelmen. Nå! Som Sprinkler sagde. Hvad? Jamen, jeg mødte ham i en kloak. Han ville gerne blive det, åbenbart, tror jeg. Nå, lad os komme afsted. Ja, lad os gøre det. Jeg prøver at hoppe over til dig. 3, 2, 1. Fireben, jeg troede, at du var død eller sådan noget. Vidste du, at du skræmte livet af mig? Ja, det tror jeg gjorde. Ja, det passer. Det regnskyld var ikke særlig dejligt, men lad os se at komme væk herfra. Jeg har fundet vores hjem. Godt, lad os komme derhen. Sikke en dag, ikke? Jo. Nu er det dejligt, at vi bare behøver at lægge os til at sove nu.